Så ser vi lidt fjernsyn. Det er et eller andet underholdningsprogram. Kom hen og kig med. Syng og lig, glem dine sorger. Glemme? Ja, jeg har glemt præsten. Nå, skidt med det. Jeg vil sige mange tak. Og nu, mine damer og herrer, vores næste gæst. Vent lidt. Jamen, jeg skulle jo fortælle en historie. Jo, men det må vente til en anden gang. En anden gang, imellem vi aftalte dig. Vi kan desværre ikke nå det, farvel. Jamen, altså, I... Mine damer og herrer. Ja, så... Den talende abbe. God aften, kære publikum. Mit navn er Lasse Luskved, og jeg er altså den talende abbe. Lasse Luskved? Er det virkelig ham? Det er fandeme Lasse Luskved. Har han klædt sig ud? Ja, det er fantastisk. Eller... Og den talende abbe kan også synge. Ikke sandt? Jo, det bliver en sang, jeg selv har skrevet. Godt. Jeg var engang en rigtig mand. Så mødte jeg en særling. Vi rejste ned til ørkenens sand. Tænk, at min dreng optræder i fjernsynet. Jeg vidste, at han nok skulle komme frem i verden. Men han skulle komme så vidt, at de ville have ham i fjernsynet. Åh, tænk engang. Hvor er du henne, Kalle? Nå,